Nu har du jo engang givet hende lov. Ja, det var meget imod min vilje, her, så det ved du. Kan du huske, Clara, det efterår på Frydenlund, da vi hentede alle? Ja. Det var også det yndigste måneske. Ja, det var samme år, tante Ulrike Torbrunkalium. Ja, ja. Og kan du så huske, at den aften, vi skulle rejse, så stod vi ved vinduet med Ellen i salen og så ud over haven. Og der sad månen lige netop oppe på flagstangen. På knappen. Som en stor, gul kugle. Månen er hvid. Og hvor kan du sige det, så klar? Se rigtigt på den. Månen er hvid. Jamen, sødeste klar, du kan da se. Ja, jeg har da aldrig kaldt nogen, der er så forståelig, som du er her. Forståelig, nej, ved du hvad? Og jeg finder, at ret skal være ret. Månen er vis. Hvad du, professor Petersen? Nå, du er din professor Petersen. Ja, forstod dig, du måske ikke på en videnskabsmand. Jo, jeg gør det. Det ved du meget godt, at jeg gør. Men månen er nu gul. Og det har den altid været. Månen her er den farve, måner skal have. Og tænd så lampen. Sødeste klar, du kan da se. Jeg har da aldrig kaldt nogen, der er så forståelig, som du er her. Forståelig, nej, ved du hvad? Og jeg finder, at ret skal være ret.